Eller Kram. Per Sørensen. Ja. Havet ser så smukt ud, når vi kigger ud over det. Og man behøver ikke at lave flere målinger end undersøgelser på det. Jeg er ivrig lystfisker. Jeg er ivrig snorkler. Jeg har aldrig kamera med, når jeg svømmer rundt i vandet. Det er der masser af andre mennesker landet over, der gør. Og der er rigelig dokumentation for, fladfisken er væk, torsken er væk, fedtemøg, alger og død bund. Der mangler ikke dokumentation overhovedet på de ting. Derfor er der så god grund for, at der handles nu, og der gøres noget nu. Under røde regeringer, intet har for alvor. Nogle ting måske, men ikke noget, der på nogen måde har battet. Under blå regeringer, det samme. Under den nye regering, en rød-blå regering, der tages der initiativer, der nyder et bredt flertal i Folketinget. Og der for alvor giver havet en chance. Jeg kan være lidt ligeglad for det. Jeg er gammel. Men på børnene og på børnebørns vegne, så vil det være fantastisk, hvis det kan lykkes med havet. Og jeg siger bare, at bliver det her ikke til noget med det engagement, som vi er nogen, der kaster ind i det her. Hvis det her også til næste år eller følgende år viser sig ikke at holde, så vil jeg for alvor for mit vedkommende kigge mod nord og til mine mange søskende og min familie på Færøerne, hvor du stadigvæk har hav og steder, hvor du kan fiske. Stor ros til dig, Katrine, som har været en fantastisk formand for det her. Og stor ros til landbruget, og stor ros til naturfredningsfolkene, som har fundet hinanden og har sagt 88 projekter nu. 230 tons kvælstof tager man væk, og 4.000-5.000 hektar tages ud til natur og skov i vores kommune. Jeg har så mange roser for dit arbejde og det, du har stået i spidsen for, og den brede opbakning, du har nyt her. Og det er vigtigt, uanset hvem der bliver valgt, at det bliver lige så kompetente folk, der driver det her videre, for det er virkelig en vigtig sag, for der skal handles, og der skal gøres noget, og der skal ikke snakkes, og der skal ikke måles mere, der skal handling. Det er flot, Katrine.